Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Jeg sidder her og strikker på min Nitpro strikkepinde. Det her er de udskiftbare pinde, og det nye det er, at jeg har en wire på med en drejebar led. Det vil sige, så her hvor jeg har skruet min wire på, der kan kablet her i wiren, det kan dreje hele vejen rundt 360 grader. Det betyder en meget mere fleksibel bevægelse, når jeg strikker, fordi linen ikke tvister og vrider. Så det er super godt for håndledene, at de her er fleksible og kan dreje rundt. Det er også rigtig godt her, hvor jeg strikker Magic Loop. Det giver også igen en fleksibilitet, at wiren her bare kan følge med rundt. Måden at sætte dem på er helt på samme måde som de tidligere wire. Så det er stadigvæk det her lille gevind. Skruer den på, og jeg holder lige hernede i samlingen, fordi denne her kan jo altså også dreje rundt. Så jeg holder lige over samlingen hernede på wiren. Skruer på, og der er det samme værktøj med, som der tidligere har været. Så ind med den lille nøgle her, så jeg kan få et godt greb. Og så er det, jeg holder hernede på metallet, så jeg kan spænde. Og så er det altså nu, at denne her, den kan dreje rundt. Kan I se? Og det er jo hernede, den så cirkulerer rundt om. Og det vil også sige, at hvis du har arbejdet med de her udskiftbare pinde før, og har haft en fornemmelse af, at det løsner her, jamen den fornemmelse forsvinder nu, fordi at der er fleksibilitet i, at det her det kan følge med rundt omkring wiren. De findes i forskellige længder. Vi har dem fra 50, 60, 80, 100, 120 og 150. Og de kan også alle sammen samles med den lille ekstra kabel forlænger. Så det går ind i det system, vi allerede kender med de udskiftbare pinde her fra Nitpro. Så en rigtig dejlig fornyelse, som skåner vores håndled endnu mere, så vi kan strikke endnu mere. Rigtig god fornøjelse.